Så er det mig i dag. Nej, så siger jeg, så er det mig igen. Klokken er 11:30. 11:30. Lækker til Star Trek. Sol skinner, det er flot vejr. Men igen, jeg har ingen penge og ikke en bil, ikke nogen kørekort. Jeg har ikke været nogen steder i mange år. Det var ikke, hvordan jeg bare sådan lige skulle tage afsted. Jo. Min cykel er kranken er gået i stykker på min cykel. Jeg havde ikke sovet så meget nat. Jeg skal ikke nogen steder hele dagen. Men jeg kunne sagtens finde på at lave noget andet end det her. Så. Det er skam sagtens. Det kommer jeg også til. Hvis jeg får tid nok. Hvis jeg får tid nok til det her. Og på sænket afdragelse med gæld, så har man flere penge at leve i. Jeg kan tage mig 10 kilo mere. Så hvis jeg kan gøre det til næste år, så skal der nok ske noget mere, plus jeg skal flytte og så. Men det er ikke sikkert, det går sådan. Det kan også være, jeg bare ender havn der. Det er for ikke noget, jeg har ikke fået noget boligtilbud nu, det er heller ikke sikkert, at der kommer noget. Hvis der kommer noget, så er det ikke sikkert, at jeg kan bruge det. Jeg har jo sagt, at jeg vil ikke have boliger i stueleje i stueetagen. Ikke i stueetagen, og helst anden sag. Anden sal eller tredje sag. Og så skal det være omkring samme størrelse som 70 kvadratmeter og 60 kvadratmeter. Og så helt billigt. Så der er mange, der gerne vil have sådan en. De der boliger, de bliver anvist efter dem, der har boet her længst. Jeg har boet her 10 år, men altså nogen, der har boet her både 20 og 30 år. Jeg er så ikke en af dem, der jeg har boet lang tid selvfølgelig. Men jeg er ikke en af dem, der har boet allerlængst. Nå, der er for meget læbestarm. Vi må lige tage en skive rubber med. Det var heller ikke noget, fordi jeg er faktisk lidt sulten. Der er nogen, der har boet her både 15, 20 og 25 år og mere. 30 år, også 40 år. Der er også nogen, der har boet her. De ældre, der har boet her nærmest 50 år. De har boet her siden 1960'erne. Der er også nogle få, der har boet nærmest helt på starten af 50'erne. Jeg mødte en mand nede i vaskeriet på siden, mand over 80 år, boede her. 50 år eller sådan noget. Yes, det var så det sidste løbesteg. Oliven på. Jeg behøves altså ikke. Jeg behøves ikke at gå og optage alt det her video. De ting jeg går og laver her, det er jo sådan nogle ting alle mennesker går og laver i deres lejlighed. Til gengæld er der nok ikke mange kendte YouTubere, som går og laver sådan noget video. Oliven over, fordi jeg skal en 6-7 på hver. Tre gange 6 er jo 18 der, så det er mange, jeg skal stå og skære over. Så er der nok på den. Thank you.
Sådan nogle oliven kan man også bruge på, på sådan noget karrieris og sådan noget oliven på. Lidt stegte løg kan man sagtens, og noget tun. Men nu er det en af dagens snak gået. Det er fint nok. Jeg går bare op. Jeg går tidlig seng i dag. Som med TV-avisen. Gå i seng før TV-avisen. Men jeg skal ikke sove for tidligt, fordi så vågner jeg jo igen. Jeg skulle gerne holde mig vågen til kl. 12 eller så. Nu har jeg taget den stol ind, fordi jeg har altså ret ondt i ryggen. Fordi jeg sidder virkelig dårligt på den der stol der. Nok fordi den er sådan lidt lavere. Jeg sidder sådan helt krumrykket på den. Jeg skal jo sidde mange timer der og klikke. Jeg skal have fat i en kontorstol med en ryg på. Jeg behøver så ikke en gamerstol, men jeg skal have sådan en eller anden stol med noget, jeg kan vide, min ryg kan komme op på. Så det må lige bruges for nu, den her. Men jeg kom i bad i dag. Det er tirsdag. Jeg har over halvdelen igennem måneden. Og så de her YouTube-penge kommer om en uge måske. Tirsdag den 25. Nu kommer der næsten 3.900, men jeg gemmer bare alle pengene. Lad pengene være på bankkontoen, bruger jeg ikke nogen af dem. Fordi jeg har kun måske 8.600 eller sådan noget samlet, når jeg betalte mine regninger 1. november, så tænk på lige gennem 8.000. Jeg skal så bruge 120 til min Netflix. Nå, jeg må så sætte 3.500 af de penge. Og så putte 300 i Landa over på min konto. Så er der til lidt i Netto, bare i Lidl. Jeg er også Netto. Jeg skal også til at komme i Netto igen. Jeg har ikke noget mod Netto. Jeg har åbent kl. 11 om aftenen. Jeg kan bare gå derned efter kl. 9, så er der ikke så mange. Nå, efter TV-avisen kl. 9 er færdig, så kl. 9:30, så kan jeg gå derned.
Men der er meget mindre mennesker ved kassen i Lidl. Så det er derfor, jeg godt kan lide Lidl. Der er ikke nogle kæmpe lange køer der, som i Netto. Der er der ikke, det er, fordi der er 10 gange flere, der handler nede den Netto Miby i Lidl. Nej, jeg overgår ikke det der. Der står 10-15 mennesker i kø ved hver kasse med helt bjerg af madvarer der. Så der er hjemme også. I og med et andet kø, hvis man venter mere end 2-3 minutter, så kan man altså bede dem om at åbne kasse. Lige med, der står 3 mennesker, så kommer de og åbner ind. Nej, så står 2 mennesker i kassen og købt lidt mange varer, som måske tager 5-6 minutter at komme igennem, så kan man så åbner de ikke mere. Det gør, at pøster man ikke engang, det gør de af sig selv. Pøster man ikke at sige til dem, de ser det. At jeg står der og har 3 varer, og der er 2 foran mig med 100 varer. Så åbner de af sig selv. Jeg har kun sovet 3 timer eller sådan. Var klokken lidt over 1 til lidt i 4.